som handler om sammenhold og fællesskab og om at præstere i flok. Det har I vist på jeres respektive hold. Og som du fortalte sidste år, da du stod her på Rådhuset, da du havde vundet Tour de France første gang, så sagde du, at din og mange andre rytteres bedrifter i høj grad er resultatet af alle dem, der er bagved jer. Også fra dengang, hvor I var små og endnu ikke overhovedet turde drømme om en dag at stå og vinde enten en etappesejr eller Tour de France. Det er de hundredvis, det er de tusindvis af frivillige rundt omkring i hele Danmark, som også når det regner og sneer står derude, der er en af de vigtigste årsager til, at I kan stå her i dag. Så kære Danmark, giv lige alle vores frivillige, både trænerne, hjælpetrænerne, alle dem, der laver mad og gør rent og rydder op og organiserer træningstur. Giv lige det frivillige Danmark en kæmpe stor hånd. Tak til jer 11, der på fornemmeste vis har repræsenteret vores flag ved turen. Og et stort held og lykke til jer to, Cecilie Utrup-Ludvig og Emma Norsgaard, som i disse dage gør det ved kvindernes Tour de France. Og så til sidst selvfølgelig en kæmpe stor tak til dig, Jonas, der endte med at stå allerøverst på podiet i Paris igen som en fantastisk repræsentant for Danmark. Takket være alle jer er vores lille land i dag blevet en supermagt inden for cykelsporten, beundret af hele verden. Tillykke og tak for ordet. Thanks to you guys, our whole country has become a superpower in cycling. Ja, og den næste taler er kulturminister Jakob Engel-Schmidt. Værsgo. Tak for det. Kære Jonas Vingegaard, som Jørgen Leth har formuleret det i sit digt til dig. Det er sandhed. Det er mod. Det er lidelse. Det er sårbarhed, opoffrelse og tosserne. Og hvad er det rigtigt? Du har kørt sammen med de 10 andre danskere, der gennemførte turen. 21 etaper, 3.404 km, utallige bjerge, mange nedkørsler, hårdnålesving. Du har dystet med en slovener, hvis eneste målsætning var at komme øverst på skamlen i år. Og haft 176 begærlige rytter i dit baghjul. Fra 22 hold. Du har vundet verdens største og hårdeste cykelløb. Det er en sportslig præstation, som kun få mennesker i verden har opnået. Og de færreste af os andre kan sætte sig ind. Men ikke nok med det. For verdens øjne har fulgt dig. Analyseret dig. Vurderet dig. Alle dine bevægelser. Dine handlinger. Din fravalg og din valg ned til mindste detalje. Som om det ikke var nok at køre cykelløbet, så skal man samtidig leve med det efter hver etape. Tænker jeg må være til ekstra besvær, når man egentlig bare gerne vil køre rigtig stærkt på cyklen og vinde over de 175 andre. Et hav af kameraer og mikrofoner har ventet på dig hele tiden. Men du skal vide, at mens alt det er sket, så har folk siddet i hele Danmark. Og også uden for Danmarks grænse. Selv så min bedre halv eller jeg den store enkeltstartsetappe på en lille græsby med rigtig dårlig internetforbindelse. Men ud af de forskellige ferielejligheder, hvor danskere boede, kunne man høre, hvordan glædesjublene og råben spredte sig, når de forskellige mellemtider kom ind. Og det er jo historie. Det at vinde verdens hårdeste cykelløb én gang, er vanvittigt flot. Men det at gøre det anden gang, det er en større præstation end bare dobbelt op. Det er helt unikt. Fordi der er jo ikke én felt, der er ikke våger og vogter. Der er jo ikke en sidevind, der ikke er farlig, eller en stigning eller nedkørsel, hvor det ikke kan gå galt. Det at gøre det for anden gang, det er helt unikt. Og gør det sikkert største sportspræstation her i landet. Du har for længst skrevet dig en historiebøger. Og i år blev et smukt og vanvittigt kapitel. Manden fra Glynøre, en dansker i historien. Den mand med flest dage i vores lille kongebil. Og jeg tror, hvis man for 5 år siden havde lavet en voxpop i det meste af Europa og spurgt, hvem bliver den næste dobbelte turvinder? Tror jeg måske de færreste havde sagt, at det er en mand, der hedder Jonas, der kommer ud fra Vestland. Og derfor er det ekstra flot, at det er blevet en realitet. Og det gør os alle sammen så umådeligt stolte. Det håber jeg, du ved. Men du har samtidig vist os,
midt i sejrens glæde og den store opmærksomhed, at du holder fast i den, du er. Vi kan ikke alle sammen lære at køre på cykel som dig, men jeg synes, vi kan lære meget af den måde, du er på som cykelrytter, som holdkammerat og som menneske. Du har bevist, at det ikke er den, der råber højst, der er dygtigst. Tværtimod. Det tror jeg mange, inklusive politikere, kunne lære en lille smule af. Altid. Og det er jo til stor inspiration for rigtig mange danskere. Og man kan jo se overalt i Danmark, helt ned til små trehjulede cykler, hvor dem, der fører dem, kører rundt i cykeltrøjer, og de vokser og bliver større. Så både til dig, Jonas, og alle andre, tak for at være forbilleder, og gode forbilleder for nye generationer af danske cykelryttere og andre idrætsfolk, der ude i vores foreninger, både kommer til at køre på cykel på en rigtig flot måde, og på en måde, der bare er motion. For at bidrage til det store fællesskab, som Danmark har gjort af med foreninger, og eliten står på til sidst. Tusind tak for at dele alt det med os. Vi er så umådeligt stolte af dig og alle jer andre. Kæmpe tillykke endnu en gang. Og så skal vi selvfølgelig også høre fra Dansk Cykelunion, inden at Jonas Vingegaard også får lov til lige at sige et par ord. Værsgo, formand for Dansk Cykelunion, Morten Andersen. Kære Jonas, jeg tror, at det ord, der hyppigst bruges til at beskrive dig, det er ydmyg. Og du er ydmyg, selvom du står her som en af de største cykelryttere i historien. Det er ikke tilfældigt, for cykelsporten kræver ydmyghed. Det er en sport, hvor selvdisciplin, hårdt arbejde og utallige træningstimer fører til muligheden for, måske på et tidspunkt, at have en chance for at vinde, hvis alt ellers går op i en højere enhed. Der er næppe andre sportsgrene, hvor man i samme omfang ikke vinder som i cyklingen. Det ligger simpelthen i sportens natur, at man skal kunne holde til igen og igen ikke at vinde, for at nå frem til en dag, hvor man endelig kan køre først over stregen. Og når man så hører din gamle træner fra Thy Cykelring, Ole Iversen, og ser på resultatlisterne fra dine ungdomsår, så må vi også sige, at du i mange år øvede dig på ikke at vinde. Det er ikke altid nemt at være lille af størrelse i sidevinden på de flade danske veje med de åbne vidder, men du kæmpede, og du vendte det i sidste ende til din fordel ikke at få noget foræret. Og så meget, desto større er dine sejre nu. Det er også vigtigt at huske, at ydmyghed ikke er at sætte sit lys under en skæppe. Det handler ikke om at underkende sine egne evner eller præstationer. Det handler netop om både at kende sit værd og samtidig sætte pris på de mennesker, der støtter en. Det handler om at anerkende, at man ikke kan nå sine mål alene. Og du har aldrig lagt skjul på din taknemmelighed for den hjælp, du har fået undervejs. Dagen i dag er derfor også en hyldest til alle dem, der har støttet dig på din vej. Din fantastiske familie, dine kammerater, din hold, klubber og trænere gennem årene, og mange af dem er heldigvis til stede her i dag for at fejre triumfen med dig. Du var dog langt fra alene om at fremkalde glæde og jubel foran skærmene, og blandt de tusindvis af danske fans, der var rejst til Frankrig. Tre etappesejre, modige angreb, store hjælperytterpræstationer og Dannebrog, der blev vist frem på fornemmeste vis. Og lige nu kæmper Cecilia og Emma videre på de franske landeveje for at fortsætte turfesten. Dansk cykelsport er inde i en guldalder uden sidestykke. Og det er selvforstærkende, fordi vi er velsignet med en generation af imponerende forbilleder og fantastiske rollemodeller. Jeg står og kigger på nogle af jer her i salen lige nu. Det er jer, der får børn til at strømme ud i klubberne over hele landet i øjeblikket. Og vi må aldrig glemme, at det er der, det hele starter. I klubberne, på de hjemlige teams, drevet af frivillighed og kærlighed til sporten. Alle jer, der har begejstret os de sidste mange uger, ved det og viser det.
Og det er afgørende, at vi værner om værdierne i det foreningsliv, I alle er formet af i et eller andet omfang. Også for at sikre cykelsportens fremtid herhjemme. Det er nemlig ikke tilfældigt, at danske cykelryttere er i høj kurs i hele verden. For opskriften på verdensklasseatleter er ikke kun hård træning og selvdisciplin. Det er også sociale kompetencer, evnen til at være en holdspiller og en god kammerat. At sætte andre før sig selv, når det kræves. De værdier har I alle taget med jer fra barndomsklubberne og videreført nu. I alle vokset op i klubmiljøer, hvor andre har været der for jer, og hvor I har skulle bidrage positivt til fællesskabet. I har lært, at man skal kunne konkurrere benhårdt på landevejen og mødes som venner bagefter. De værdier skinner igennem hos jer alle. Det kan og skal vi være stolte af. I er de bedst tænkelige ambassadører for dansk cykelsport. Tak for det. I det hele taget er jeg overbevist om, at cykelfeberen herhjemme både skyldes de enestående resultater, og at sporten appellerer til nogle danske kerneværdier, vi gerne vil holde fast i. Fortællingen om en ung Jonas Vingegaard, der arbejder 6 timer om dagen på en fiskefabrik, inden han kører ud i vestenvinden, og nu ender på det største podium af alle i Paris. Det kan ikke andet end at vække stærke følelser i mange af os. I en kompleks verden, hvor man til tider kan føle, at der ikke nødvendigvis er overensstemmelse mellem indsats og belønning, kan cykelsporten være befriende enkel. Det er en sport, der forudsætter dedikation og hårdt arbejde, og resultaterne afspejler indsatsen. En sport, der lærer os, at vi kan styrke sig modgang og rejse os igen efter nederlag. En sport, hvor man er nødt til at respektere de andres kamp og evner, og hvor man venter på sin rival for at afgøre styrkeprøven ordentligt. Kære Jonas, dine tursejre minder os om, at vi også i lille Danmark har potentiale til at opnå store ting, når vi forener viljen til at arbejde hårdt med ydmyghedens og fællesskabets styrke. Du er et levende bevis på, at selv de mest umulige drømme kan blive til virkelighed, hvis vi holder fast i de værdier. Sidste sommer kørte du dig helt ind i de danske hjerter, blev folkeeje og skrev historie. I år bar du en hel cykelverdens forventningspres og en nations cykeldrømme på dine skuldre, uden at vakle et eneste øjeblik. Med dine præstationer de seneste uger har du kørt dig ind blandt sportens legender. Det har været dybt bevægende og et privilegium at være vidne til. Tak for at give os den oplevelse, og tak for at tage os alle med på den rejse. Så vil vi godt høre fra turvinderen selv. Værsgo, Jonas Vingegaard. Jeg synes stadigvæk, det er svært at forstå, at jeg har vundet Tour de France nu 2 år i træk, eller at vi har vundet det. Og hvis der er nogen, der har sagt det til mig for 5 år siden, så tror jeg ikke, at jeg havde troet på det. Eller det ved jeg ikke havde. Selvfølgelig har jeg haft en masse tro på mig selv altid, og i hvert fald i de seneste år tro på, at jeg kunne gøre det. Jeg vil sige, lige under det her Tour de France blev troen og min egen, mest af alt troen på mig selv, sat på prøve. Troen på, at jeg kunne gøre det undervejs. Det var en hård kamp, vi havde, og på et tidspunkt, der tog han det ene sekund efter det andet, og jeg måtte ligesom blive ved med at tro på vores plan, og tro på, at det vi gjorde, det var det rigtige. Det endte ud med at gøre, og jeg synes, at det er et godt signal til, at man altid skal tro på sig selv, og blive ved med at tro på sig selv, og
hvis man har lavet en plan, og så blive ved med at gøre det. Og ja, det er jo ikke altid, at man præsterer, og det har jeg jo heller ikke altid gjort som barn, og der er altid nogen, der har troet på mig, og på et eller andet tidspunkt begynder man også at tro på sig selv, og det synes jeg, man skal til mange børn derude, at de skal altid tro på sig selv og tro på, at de kan gøre det, og ja, jeg håber, at jeg, men også de andre danskere, der har været med i Tour de France, og de andre danske cykelryttere, kan inspirere en masse unge til at starte med at cykle og tro på, at de også kan gøre det. Fordi det er også sådan, det startede for os. Og så, ja, så vil jeg gerne sige tak til, ja, til alle dem, der har hjulpet mig, til Thy Cykelring, til Colo Quick, til DCU. Ja, vi ville aldrig nogensinde kunne have gjort det uden dem. Det har været en fantastisk rejse, og ja, jeg er igen sindssygt stolt af at have gjort det 2 år i træk. Så tak. Rådhusbandekager, men jeg hørte, Jonas, at der var noget særligt, du savnede, så jeg har skabt dig en durum nede for såret. Så du har valget imellem at spise den eller rådhusbandekagerne. Men ellers vil jeg bare sige, at der er ikke flere taler nu, og om lidt så bliver døren åbnet ud til balkonen, og derudover så skal jeg også huske alle rytterne på, at I meget gerne må skrive jer ind i gæstebogen her på Rådhuset.
Tusind tak. Det er fantastisk, at der er dukket så mange mennesker op, og det har været tre fuldstændig fantastiske uger. Der har været så mange, der har været ude og støtte mig. Jeg føler, at jeg har haft hele Danmark i ryggen. Det har været på alle etaperne, der har været sindssygt mange danskere ude og hæppe på mig og de andre danskere. Hver dag har været en fest, og jeg får så meget ekstra energi af at se alle danskerne, der er derude. Og, ja, specielt de sidste etaper i Paris var det fuldstændig fantastisk, og jeg vil gerne sige tusind tak til Danmark. Det har været en fantastisk sommer for mig, og ja, tak for det. Jonas, i 2,5 uger, der sad vi og talte sekunder, og så kom der en start sidste tirsdag. Kan du ikke lige prøve at forklare til folk her på Rådhuspladsen, hvad det var, der skete? Mange tak, Henrik og Madeline. Vi tager med vinderne, Kasper Astrid og Mads Pedersen. De tre danske etapevinder, Astrid, Pedersen og Vingegaard. Mine damer og herrer, mens vi har de syv ryttere, det er blandt andet vinder af Tour de France, tre etapevindere og syv fantastiske ryttere, så er det jo en god tradition her på Rådhuspladsen, når vi har den. Det er jo for andet og tak, så det kan man godt kalde tradition efterhånden, at vi synger den danske nationalmelodi for rytterne heroppe. Så hvis jeg nu siger, der er Tak skal I have, Rådhuspladsen. Og skal vi ikke
Send dem godt på vej til dagens Facilitas med en stor hyldest til de 7 rytter og 3 etapevindere og den 12. vinder af Tour de France, der står i den gule førertrøje. Giv dem en stor hånd, mine damer her. Ja, så blev de hyldet, de 7 danske Tour de France-ryttere, som var mødt op, og måske især Jonas Vingegaard i den gule trøje. Det er altså et flot syn at stå hernede foran alle de mennesker og kigge op på en gul trøje. Så nu kommer ud med Frilabarnen. Det til endnu en tur på balkonen den her gang med Frida på armen. Hun fik også lidt overvinge, eller det hjulpet med at vinge. Det må være fantastisk at stå ude på sådan en balkon her, og bare man løfter den ene arm, så er der 70.000 mennesker, der råber og skriger. Ja, det er fuldstændig surrealistisk. Jeg ved ikke, hvad andre er. Altså mine hår, de står stadig. Igen. Tak, Tomi. En gang til. Det er dårligt, at jeg har ham. Det er godt, at jeg ikke skulle sige noget længe, for jeg kan ikke.
balkonen for Jonas Vingegaard. Indtil videre i hvert fald. Hvem ved, at vi får endnu et ekstra nummer. Men ellers så kommer de næste minutter til at gå med, at Jonas Vingegaard enten skal spise en af de to durumruller, han er blevet begavet med i dag, eller får lov at smage en rådspandekage endnu en gang. Var det ikke inden sidste år, han sagde, at han kunne spise 20? Ja, hun prøver at slå sin rekord fra sidste år. Tænk på fredag, en oplevelse for hende også. Hun må ikke blive alt for at vende sig for meget til, at hun skal herude hver sommer. Ja, eller også skal hun netop det. Ja, det gør det. Ja, men vi må ikke tage det på gode varer, det bliver hver sommer det her. Vi må være endnu ude og nyde det. Spørgsmålet er, om der er en døråbning mere i Vingegaard eller nogle af de andre danske ryttere. Ellers så er programmet det, som sagt, at de får lidt tid til at spise rådhuspandekager og hygge sig lidt med det. Og så skal Jonas Vingegaard en tur forbi sin sponsor, altså Visma, som har et stort hovedkvarter her i København ude i Carlsbergbyen. Og efter det, jamen, så går det altså løs over i Tivoli, lige over på den anden side af H.C. Andersens Boulevard, hvor der vil være et stort program, hvor Vingegaard og de andre danske ryttere bliver hyldet endnu en gang. Og blandt andet vil der også være musik, og det er Scarlet Pleasure, som skal underholde på planen i Tivoli. Men altså lige nu lidt reception, lidt small talk, lidt ro og fred inde på rådhuset. Og lidt at spise det hos Vingegaard, kan vi se. Det skal være ham vel ung, ikke at veje mig maden i dag. Og manden ved siden af ham er hans agent, Martin Galli, som sikkert også glider sig lidt i hænderne over, at Jonas Vingegaard har vundet Tour de France endnu en gang. They won the yellow shirt, don't forget to see the lady. She win Svigermor Rosa. Når også på det gerne. Så er spørgsmålet, om de er bedre end hendes eget bagværk. Og landstræner Anders Lund er hjemme og hen og hilse på. Tror I, han er i gang med at overtale Jonas Vingegaard til, om der ikke snart er et VM i ham? Det skal der være på et eller andet tidspunkt. Og han har været der i et stærkt landshold, men vi vil gerne se Jonas også. Kørt VM, og det er sikkert, at han også kommer til, når ruten måske er rigtig hård, at han kan få lagt ind i programmet. Men vi kan vel også blive enige om, at hvis Jonas Vingegaard har en plan om også skulle vinde Vuelta i Spanien, så passer det måske ikke ind i år. Så måske er det en udmærket beslutning i år, når han skal køre Vuelta også. Ja, der også passer den netop ind. Men jeg vil jo gerne have kørt det skide VM, men det kommer ikke til at ske i år. Og når der kommer, som sagt, en rute, som der er rigtig mange højdemeter på, så vil han være, ja, meget vel være bud på en kaptajn for det danske landshold. Hvad tænker I, Anders Lund, der er landstræneren, står og siger til ham? Fordi vi ved jo, at det har været svært at få Jonas Vingegaard til at passe VM og landsholdsarbejde ind med de mål, han havde på og har på Jumbo Visma. Så det er vel i og for sig kun op til Jonas Vingegaard og Jumbo Visma, hvordan sådan en sæson den skal planlægges for, at der kunne blive plads til VM. Ja, det er jo Jonas selv, og som du siger, Jumbo Visma, hans arbejdsgiver, der i sidste ende bestemmer, men jeg tror ikke, der går måske allerede næste år, men i hvert fald til i 2025 er der en hård rute nede i Etaia, som jeg godt kunne se kunne passe Jonas Vingegaard godt. Jeg synes, det er værd at være på tide, fordi han har altså rigtig meget at give til det danske landshold. Kavlehold på. Og nu skal der skrives i gæstebogen på Københavns Rådhus. Som sagt, han fik skrevet en fin hilsen sidste år, hvorefter hans hustru
Trine tilføjede, at vi kommer tilbage næste år, og de holdt ord. Ja, det gør de jo sådan, når nordjyder, de har den her ord, så det bruger vi slet ikke over. Det er ganske vildt. Så må vi se, hvad de skriver den her gang. Jeg tror, der er flere Tour de France-sejre i ham her. Ja, jeg er da ret i det. Kan da godt være, at Frida skal vente og se, at det bliver sommeren fremover for hende. Med rundt i Frankrig og så her til sidst på rådspladsen. Det er i hvert fald ham, der